Sådan. Jeg har... Jeg gør sådan her, Esben. Okay. Nå. Hej. Hallo. Filmer de kamera. Hallo. Skal... Yes. Skal jeg nok. Filmer den? Baby. Are you fucking ready? We are fucking ready now. We are going fast. Til William Husted, ikke? Så spotter jeg tager vi dig. We are fucking ready to some racing. Vi tager til William Husted og ham der på hjemme derovre. Nej, det gør jeg fandme ikke. Jamen, hvis du taber til ham, så eller William Husted, så kaster vi sten på dig, når du kommer tilbage. Stop! Stop, Tom! Mm-hmm.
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 Hold lige kæft.